da ist deine Stollen. Ja, stimmt. Okay. Vi har lyset om for den rette side her, så har vi ikke solen i det linse. Sådan der, så bliver det godt, det gør det. Hvad farve? Jeg tror det er orange. Samme som mig? Yes. Jeg pisser bare min væk. Fandme ikke færre, det er det ikke. Ja, det er super sikkert. Ja, det er sgu så. Ja, mit, så... Nå, ja, mit det gik lige over der en gang, og så rørte den ikke mere ved det, altså. Ja, ja, skiver med fisk, fisk. Ja, når man ikke kan fange noget, så kan jeg godt sige det, så... Ja, alligevel, jeg troede faktisk, du fiskede lavere, og jeg fisker ikke så dybt som dig. Nej. Fordi jeg har set så mange overflader, især nede til højre for os, hvor de har fanget godt. Kæft, der... Men igen, tæt på land, ikke? 3-4 meter ude på den. Ja. Det er før der kommer krusninger på vandet. Jamen tillykke endnu en gang. Endnu en gang. Hjemmebane fordelen, man, din svindler og håndbukker. Og sagde det, man. God en. Christian, kan du så fortælle os lidt om Polytekniken heroppe? Om Polytekniken i Gunnerup? Bare snak, så vi over det.
I Mokke Bundrup, der har vi der er to søer samme størrelse, hvor de så lukker fisk ud et par gange om ugen efter behov. Og så ud af det, så har de en stor butik med jagt og fiskeri. Så kan man, har de sådan en billighytte, man kan leje til arrangementer. Så rundt om søen, der er der så de der huse med fine forhold. Super klart vand. Så prøver du noget nyt, Rasmus. Kom nu ikke. Så prøver du noget nyt. Ja, nu skal vi fandme i gang med Tamarala. Nu har jeg fået en fisk på bunden, så kan jeg godt kan jeg godt gå på det aktive. Ja, det skal du jo. Jeg kan godt lige fryse fingrene lidt. Men hvad fisk, hvad farve er Powerbait brugte du lige tidligere, før du fik den første? Det var sort, og så den der original garlic, som der er ikke nogen, der kender farven på den, men den hedder bare garlic. Nu prøver vi den sort og grøn. Prøv at se, om det giver noget på Tamarala. Lægge omgivelse. Nu er det vinter halvår her, så det er kun den ene, altså den første sø, der blev sat fisk ud i. Vi kan se, at den enkelte ene fisk i den bæreste sø også, men fisken bliver kun sat i den forreste sø her. Og jeg håber da, vi kan finde ordentlig stime et eller andet sted. Der er nogen, der siger, at de har set en 5 stykker, der trækker forbi, men... Fucking stor fest, du har fået dig. Hvor stor basse du har fået? Jo. Hvis man venter langt nok, så kommer den på tidspunkt. Ja, hvis man venter lang tid, så ser de nok komme. Så der også en meget skyde på, i hvert fald omkring de der 5 kilometer, så er tyk, det er den. Men hun vil ikke holde den op. Hun var sådan her, hun snakker sådan lidt. Jeg kan godt forstå hende. Men farven vil hun ikke sige, det er en hemmelighed. Hun vil ikke fortælle farverne, så vil vi tro, at det er sådan her, vi alle sammen går over og tager den samme farve. Men hun sagde, hun har bare ladet den være herude, lige imod strømmen. Ja. Bare holdt den lige omkring 4-6 meter ude for enden af røret. Og så bare lade den være. Og så bare lade den drive. Bare lade den drive, ja. Sådan her, så
brønden tager den stille og roligt. Det var derfor hun tog den. Ja, det er flot. Prøv at se perlerne hen over vandet. Ja, det ser godt ud. Det er på gul og smuk. Bare for at få et land. Lige præcis, ja. Hva? Ja, lige præcis. I hjem nu? Ja. I har fanget godt, jo, kan jeg se. Ja. Vil I lige hen og sige hej på video? Okay. Vi skal lige se alle de fine fiske på, hvad der er. Hold da op, mand. Kan vi ikke bare sige, at det er der fangte dem? Jo, kan jeg godt. Hvad skal I have med fisk i aften? Nej, vi skal have anden. Anden, ja. Åh, det fik jeg i går. Jeg er helt ondt i maven, som har det spist. Ja. Vi ses jo nok snart ude igen, jo. Ja. Hej med jer. Det håber jeg på. Det håber jeg på. Husk at give den nogle likes, ikke? Ja, jeg har givet næsten alle mine videoer. Fedt, tak skal du have. Faktisk meget smart, den der med... Ja! Sådan der! Et lille skift, man lige prøver noget nyt af. Bang, så var der fisk! Hold kæft, mand! Ja, det betalte sig. Ja, nu får vi se, hvor lang tid det er klar. Det er fuldret, man gør det her. Nej, efterfuldret har jeg ikke meget lige på. Hvis du lige har snakket om, at det der med at lave et skift og få dig prøvet noget nyt af, bum, så er det fedt for, at det skal. Ej, shit. Det var god fisk. Prøv at se, hvor den vivler, der er jo helt derude. Ja, helt derude, kan man se den her. Nå. Men det er bare en af de dage der, jo. Det er bare en af de dage der. Ja, det vil hjælpe på det.